Mit navn det er Jakob Bondo Schulz, og jeg er guitarbygger i Svaneke, og mit firma det hedder Bondo Guitar. Og jeg har før bygget guitar ud af gammelt træ. Jeg fik på et tidspunkt en idé med at lave en serie vintage skibsgitarer. Fordi Danmark det er jo sådan en skibsnation. Og så har jeg bygget en række guitarer af gammelt træ fra Fregatten Jylland. Jeg har også bygget fra Gedser Fyrskib. Så har jeg fået den idé at bygge en guitar til Christiansø af træ fra Christiansø. Ideen med Christiansø-gitaren den startede helt tilfældigt. Gitter og jeg var på Christiansø sammen med nogle gode venner, Lene Daggett og Lars Holmstad. Og så gik vi en tur rundt på øen. Og så kom vi forbi et eller andet stykke træ, hvor jeg så tænkte pludselig, gud, det kunne være sjovt at lave en Christiansø-gitar. Og så snakkede vi sådan set ikke om det, så gik vi videre og hyggede os. Og så tror jeg, Lars bagefter tænkte, det var da en meget god idé, og tog fat i en derovre. Jeg kan ikke huske, om det var Stefan eller en anden. Og pludselig blev jeg så ringet op nogle uger efter, hvad det var for en idé, jeg havde med det. Og det var faktisk sådan, det startede. Så var jeg over her i vinter og kiggede på noget træ fra Christiansø. Og fik så hjem nogle ordentlige planker fra det gamle bolværk nede i havnen. Jeg tror, det er beton i dag, men det har jo været træ engang. Det er jeg så gået i gang med at lave en guitar. Det er vældig ormigt, det må jeg sige. Mere ormigt, end man lige så på yderkanten. Men jeg har varmebehandlet det, så der er ikke flere orm i. Og strukturelt, sådan styrkemæssigt, så er det fint. Det ser underligt ud, men det er helt fint. Jeg kommer jo over til Palivaren her i juni. Det bliver faktisk sådan et lille pop-up guitarmuseum. Jeg har en ret stor guitarsamling. Og der tager jeg en 7-8 guitar med over og udstiller dem med lidt forklaringer til hver guitar. Så der bliver sådan en lidt museumsudstillingsagtig oplevelse derovre. Jeg regner med at have sådan en lille værksted foran Palivaren med et lille telt. Så hvis det er regnvejr, så bliver det ikke helt vådt. Og så vil jeg jo snakke med dem, der kommer forbi og reklamere lidt for det her fantastiske håndværk, som jeg elsker. Og jeg ved fra besøg her i værkstedet, at turister er meget nysgerrige omkring det her med guitarbyggeri, fordi man ser faktisk ingen guitarbygger hver eneste dag. Ved første øjekast, så ser hovedet jo helt besynderligt ud, som om det har været fuldt, da jeg sagde det. Men det var jeg faktisk ikke, og pinligt et, fordi det følger fæstningsværket på sydsiden af Christiansø. Næsten præcist. Tror du,